Hej, og velkommen til min nye YouTube-kanal, White Privilege-kanalen, som beskæftiger sig med identitetspolitik, politisk korrekthed, cancel culture, woke og mere af samme skuffe. I dag skal vi beskæftige os med emnet woke, vor tids ideologi. Og vi skal simpelthen se på, hvad er det for tanker, som former det her. Vi kalder det woke, vi kan også kalde det social justice. Det har flere forskellige navne. Hvad er det for et system? Og der vil jeg sige, at man kan med stor fordel, inden man fortsætter med at se den her video, først se min video, den der hedder Woke, den ideologiske baggrund. Fordi her får vi nemlig, som videoen siger, baggrunden for de tanker, som så siden bliver til woke. Og som jeg sluttede med at sige i den video, så er woke mest at sammenligne med en fusion af postmoderne filosofi og kritisk teori. Og vigtigt, der er her den franske filosof Michel Foucault og hans begreb om systemisk magt. Og igen, hvis I vil se mere omkring og høre mere omkring det med systemisk magt, som er et nøglebegreb, så se lige den anden video, Woke, den ideologiske baggrund. Ser man Foucaults tanker om systemisk magt i et aktivistisk perspektiv med rod i kritisk teori, ja, så bliver den systemiske magt meget hurtigt til systemisk undertrykkelse, i og med at en af den kritiske teoris hovedærender, det er at afsløre underliggende, undertrykkende magtstrukturer. Og inden for postmodernismen, jamen der må vores kultur, vores verden, den må dekonstrueres. Men for woke-ideologerne, der er der én ting, der ikke kan dekonstrueres. Og det er netop systemisk undertrykkelse. Racisme kan ikke dekonstrueres. Og her er der et skifte, fordi den postmoderne tanke om sandhed, din sandhed, min sandhed, bliver nu fusioneret, så at sige, med tanken om systemisk undertrykkelse. For nu at konkretisere. Du har din sandhed som mand, kvinde, hvid, sort, homoseksuel, transseksuel, whatever. Jeg har min, som det der nu er min identitet. Og en af de tanker, de låner hos netop Foucault, det er, at de her identiteter, ja, de findes i forskellige kulturer, og dermed i forskellige systemer af sandhed og magt. De her kulturer har forskellige måder at forstå verden på, og de kan ikke forstå hinanden. Og derfor så er der heller ingen fælles, ligesom ekstern referenceramme, som man kan bruge til ligesom at vurdere med, hvis der er uoverensstemmelse mellem din sandhed og min sandhed. Men her er det så, at den kritiske teori kommer ind i billedet og siger, at der er faktisk en måde at bedømme sandhedspostulaterne på, nemlig ud fra kriteriet om systemisk undertrykkelse. For systemisk undertrykkelse er, siger de, indiskutabelt forkasteligt. Og den her systemiske undertrykkelse er ifølge woke-ideologerne, og det er vigtigt, den er ifølge woke-ideologerne primært baseret på de her forskellige identitetskategorier. Altså sort, hvid, mand, kvinde, homoseksuel, transseksuel osv. Og her skal vi have fat i en anden nøgleperson, nemlig feministen Kimberlé Crenshaw. Kimberlé Crenshaw, hun introducerer i 1989 begrebet intersektionalitet. Og det udfolder hun blandt andet i 1991 i et skrift, der hedder Mapping the Margins. Og tankegangen den er altså den, at det kan belyses med et godt eksempel. Crenshaw forkaster den radikale feminisme. Det gør hun, fordi den havde kun fokus på hvide kvinder. Hun forkaster den gamle sorte
borgerrettighedsbevægelse, fordi den ifølge hende kun havde fokus på sorte mænd. Og hvad er det, der sker her? Jo, det er, de sorte kvinder bliver svigtet, de bliver holdt udenfor af de her to bevægelser. Og det her, det er altså, hvad intersektionalitet går ud på. Det er altså skæringspunktet mellem de her forskellige identitetsgrupper, hvoraf nogle jo så er længere nede i hierarkiet end andre. Nogle bliver mere undertrykt end andre. Sorte kvinder bliver undertrykt mere end hvide kvinder. Sorte kvinder bliver undertrykt mere end sorte mænd osv. Crenshaw kritiserer også det liberale samfund, de liberale værdier. Det er bare en sofistikeret måde at skjule den undertrykkelse på, som er i vores samfund. Og den må afsløres af den kritiske teori, den her undertrykkelse. Igen, folk, der tror, de har det godt, ja, de må have øjnene åbne for, at de i virkeligheden lever under en systemisk undertrykkelse i form af patriarki og i form af ikke mindst hvidt overherredømme. Og i det her system af intersektionalitet og undertrykkelse, det er vigtigt, der må identiteten må altid komme først. Så ifølge Crenshaw, så er det ikke korrekt at sige, jeg er et menneske, som har en sort hud. Nej, jeg er sort. Det er det rigtige. Det er identiteten, der må komme først, frem for det universale. Og netop derfor må Martin Luther King og den gamle borgerrettighedsbevægelse også kritiseres, for den fokuserede for lidt på identiteten og fokuserede for meget på det almen menneskelige. Så Martin Luther King og borgerrettighedsbevægelsen må også forkastes for ikke at have gået vidt nok. Så det her, det er identitetspolitik. Det her, det er woke. Og fortolkningsnøglen for det hele, det er, som vi flere gange har været inde på, systemisk magt. Og den store satan her, det er det verdensbillede, som er skabt af den hvide, heteroseksuelle mand, som tager udgangspunkt i den europæiske oplysningstid. For det er primært i den hvide europæiske oplysningstid, at vores moderne verdensbillede, som er præget af det hvide patriarkat, tager form. Og når en racistisk handling finder sted, er det fordi vi har skabt et system, der er racistisk funderet. Det ligger ligesom i magtsystemet, i selve systemet, altså uafhængigt af de enkelte handlinger. Altså selvom man så forestillede sig et samfund uden en eneste racistisk sætning, uden en eneste person, der var bevidst racistisk, så ville samfundet stadigvæk være racistisk. For selve samfundssystemet bygger på racistiske biases, på racistiske fordomme. For det var formet af hvide mænd. De troede, de var objektive, men som ikke var det alligevel, fordi de levede i et samfund, som var præget af racistiske fordomme. Så det er ikke kun et spørgsmål om, der finder racisme sted i de forskellige situationer, men snarere, hvordan det kommer til udtryk. Og det sidste her, det er altså ikke noget, jeg sidder og finder på. Det er faktisk et direkte citat fra en anden feminist, nemlig Robin DiAngelo. Altså, det er ikke et spørgsmål om der finder racisme sted i de forskellige situationer, men snarere, hvordan det kommer til udtryk. Altså den grundlæggende antagelse er her, at de her magtsystemer, de er immanente, de er i princippet i hvert fald alle steds nærværende
i alle situationer. Det kan lyde lidt abstrakt, men lad mig give et konkret eksempel. Nu er vi jo i en coronatid, og et af de lande, der har været allerhårdest ramt, jamen det er netop USA, som de her strømninger jo kommer fra. Der fandt jeg jo et billede på internettet, som forestillede den allerførste vaccine, der bliver uddelt i USA, eller som bliver givet i USA. Og det forestiller altså en sort sygeplejerske, som står og giver en vaccine til en anden sort sygeplejerske. Ifølge de her teorier, så er det et typisk billede på racisme. Typisk, at den sorte skal være forsøgskanin. Lad os nu forestille os, at det i stedet var en hvid mand, der sad i stolen. Det ville også være racisme, for det vil sige noget om, at den hvide mand jo altid skal forrest i køen frem for den sorte. Og så det, at en sort sygeplejerske står og stikker ham i armen, ja, det bringer jo samtidig mindelser om det gamle slave-herre-forhold. Så uanset hvad, så vil der være tale om racisme. Altså det handler ikke om, hvorvidt der er racisme til stede, men snarere om, hvordan. Sådan analyserer woke-ideologien virkeligheden. Den systemiske magt er allestedsnærværende, og den kritiske teoretiske opgave, det er at afsløre den her, og så på det grundlag appellere til social aktivisme, for eksempel via de sociale medier. Og i det her system, ja, der befinder vi os jo så alle sammen. Et eller andet sted i det her intersektionelle netværk. Enten øverst eller nederst i hierarkiet. Det var en fremstilling af woke-ideologien og dens implikationer. Det store spørgsmål, det er, holder det? Er det rimeligt? Det vil vi se på næste gang.